Er det mig? Ja. Ja. Det er spændende at snakke om de dårlige botilbud lige nu, og de eksisterer, og der vil altid være nogen, der kan ødelægge en historie eller skabe et narrativ. Så lige nu der handler det også om at stå stærkt i det som botilbud, samtidig med, at vi fortsætter med at skabe de resultater, vi kan for at ændre historien og skabe nogle bedre narrativer omkring os. Jeg hedder Susme Sejer, og jeg er socialfaglig leder på et botilbud. Ude på vores botilbud, der har vi paragraf 107, 108, og 107, det er det, der er et midlertidigt botilbud, og 108, det er et længerevarende botilbud. Og det egentlig kræver, når man har især paragraf 107, det er, at man konstant arbejder med nogle bestemte ting, der kan føre til, at beboeren bliver mere selvstændig og kan komme i egen lejlighed på sigt. Så har Anna fået de her opgaver. Når man har et privat botilbud, så er der noget kvalitetsmodel, som man skal sørge for, at man lever op til. Og det drejer sig egentlig om, at borgeren kommer i fokus, og at man lever op til nogle kvaliteter, der gør, at man ved, at borgeren bliver behandlet, som de skal. Det kan være alt fra dokumentationen til, at vi har fokus på beskæftigelse, til netværk, og altså alt i virkeligheden. Og så kommer der noget tilsyn en gang om året, eller flere gange, hvis der er nogen, man får øje på, at der er nogen, der lige skal gøre noget, der er endnu bedre. Men i virkeligheden, der kommer de for at følge op på, om man lever op til kvalitetsmodellen. Er der nogle ting, der kan flyttes, så kan man også gå ind på. Vi bruger FlowEffect som et IT-system, der ligger op til, at man egentlig synliggør beboernes opgaver, synliggør beboernes mål, og så skaber muligheder for personalet til at samarbejde. Fordi tidligere, der gjorde vi det, som mange andre botilbud gjorde, hvor at man printer dem ud fysisk, ugeskemaerne, og så kunne man sidde med hver sine beboere, om man havde 4 eller 5 beboere ad gangen. Og så skulle man ellers lige selv navigere i, hvad har jeg opgaver i dag. Oftest, når man gør det på den måde, så kan man opleve, at hvis der er nogle opgaver, man ikke lige når, jamen så sidder det egentlig bare i en, at det har jeg ikke lige nået, og der er rigtig mange ting, jeg ikke lige har kunne. Og de her, hvad kan man sige, stationære fysiske skemaer, de ligger ikke op til muligheder til, at man kan samarbejde og hjælpe hinanden. Det handler egentlig om, at man har brug for et eller andet, hvor man kan se, hvad det er, sin kollega laver, og det er det FlowEffect, det kan. Det er et IT-system, vi har det på en stor skærm. Vi møder ind, tjekker ind, og så kobler vi os ellers alle sammen. Hvis vi er 5 på arbejde, så kobler vi os på de opgaver, vi skal have. Når vi har gjort det, så kigger man på, jamen har en af mine kollegaer lidt for mange opgaver i et tidsrum? Er der noget, jeg kan hjælpe med der? Det kan være, at jeg har et hul. Eller er der nogle opgaver, der skal flyttes til i morgen, for eksempel? Samtidig med det, så kan systemet også det her med, at man kan egentlig markere, at en opgave er udført. Så kunne vi jo lige trykke på den og trykke udført. Og så bliver den grøn, og det skaber en god fornemmelse i folk, når man tager hjem, at man kan se, at man har udført de opgaver, man har, eller at man som minimum har handlet på dem. Men vi bruger det egentlig også til at vise eller synliggøre beboernes mål, hvilket også er et krav til alle botilbud, at man arbejder med mål. Så når vi har tjekket ind på alle opgaver, så trykker vi på en beboer, og så kommer deres mål så frem. Og så kan vi forholde os til dem, og vi taler om, hvor langt er vi egentlig med det her, og evaluere egentlig i sparringen omkring, hvordan går det med økonomien, og hvordan går det egentlig med tandbehandlingen, og alle de andre mål, der ligesom kunne være. Så man er inde og drøfte alt det, man skal hver morgen i virkeligheden. Man skaber en kultur af at kunne tale om ting, hvis det er, at man har for meget. Så i virkeligheden, så helt naturligt, så har man også skabt en kultur, hvor man siger fra, før det sådan er for sent, før man går ned med stress, hvilket man også kan opleve rigtig mange personaler gør i det her område her. Men det vigtigste for os, det er, at man kan se alle målene. Der er en rød tråd igennem det hele. Det hele er synliggjort. Man kan også gå tilbage og så sige, jamen, vi får egentlig et billede af, at den her beboer er ikke særlig glad for de her type samtaler her, fordi der siger de altid fra, de er altid røde, fordi de ikke er udført. Og det kan man hurtigt skabe et billede af, og så begynder man ellers at finde nogle løsninger den vej igennem. Så beboerne er egentlig også selv med
til at koble de her opgaver på programmet, og så kommer de også løbende og er med til at sige, hvis de gerne vil have nogle ekstra opgaver på. Og så kan vi også i samarbejde med dem finde måder eller tidspunkter, som passer, fordi det hele står jo egentlig foran os fysisk. Der kan være nogle sygemeldinger en gang imellem. Det vi har oplevet tidligere, det var, hvis der er en, der melder sig syg, i morgen for eksempel, så skynder man sig og skal finde en vikar. Vi oplever i dag, at der er vi i stedet for, så er vi inde og kigge på, hvor mange opgaver har vi egentlig i morgen. Kan vi godt være de her 4 i dagvagt i stedet for de 5? Er der lige en opgave, hvor man måske lige har brug for en leders hjælp til en køretur eller et eller andet? Så det ligger bare op til, at man ikke behøver at bruge vikar, som man har tidligere. Ude ved os, der har vi sparet omkring 50% på vikar i virkeligheden, fordi vi ikke bare kalder ind. Man kan også flytte opgaver til dagen efter. Jamen, der ligger en samtale i morgen. Kan den flyttes til fredag, uden at det påvirker resten af dagen? Til dagen efter? Bare det, at det er et dynamisk redskab, det gør, at man kan spare den vej igennem. Man bliver målt og vejet konstant som privat botilbud på, om man gør det, man skriver, man gør. Og så selvom man er inde og så skabe nogle, nogle ekstraordinære løsninger og hele tiden være kreativ i forhold til, hvordan man kan hjælpe en borger, så kan man godt risikere at blive straffet for det alligevel. Fordi vi skal gøre det, vi beskriver. Og det er der, man kan sige, at flow effect, den i hvert fald hjælper med, at man kan sige, at vi skal lige huske, at det er det her, vi har sagt, vi gør. Så er det også det, vi skal gøre.